Ja. Uh. Sådan. Jeg spiller det lægget lige. Kaniner. Efter. Døg nu. Hvor fuck er jeg egentlig henne? Jeg har bare fundet en mega godt sted, tror jeg. Der er jeg sgu også. Lige ved siden af flyet, så er der sådan en stort åbent område. Jeg bygger sgu mit hus. Yep. Det er bare fedt, man kan gemme nu. Mm. Chopping down the trees. Chopping down. Nej, ting. Timber. Nå. Hvad skal den næste? Jeg tror, vi laver sådan en fire pit. Pis. Hvad så? Jeg synes, jeg kan høre dem skrige. Men jeg ved ikke, om det er dem. Det er da bare dejligt. Hey. Fuck. Det var dem. Alle de der fucking måger der bare sidder på ens hus. Jeg er nemlig næsten helt nede ved stranden, så der var mega mange måger. Mm. Jeg vil hellere have de der små bitte fugle der. Ja, de er søde. De der måger der, det var sådan nogle klamme Flyvende rotter. flyvende rotter. What? Pis. Hvorfor kan man ikke? Gå med. Hvor fanden kan man ikke lægge tingene i sådan en beholder til det der træ? Længe. What the fuck, det kan man sgu da ikke. Fuck, hvor dårligt. Jeg har også prøvet at bygge den, men den duede ikke. Fuck, det er egentlig noget. Regnbue. Jeg føler der er et eller andet, der kommer og raper mig lige om lidt. Men der er alt, der kommer og raper mig lige om lidt, kan jeg så sige. Hvad fuck? Bare på den træ. Sticks. Det er underligt egentlig, der sådan... Det mindste træ, der er, det giver sticks. Hvorfor det er underligt? Fordi at det der træstammer, de burde jo sådan... Med sådan 4 cm i... sådan... Fra midten og ud. Men så bliver det bare sådan... Pinde. Nogenlunds. Jeg synes fandme... Så kigger man lige til højre, og så gæt hvad der er der. Det der kannibaler. En lejr. Nå. GG. Yeah. Burn it down. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke set de der endnu. Jeg må godt brænde sådan en dernede.
Fuck, det er egentlig nice. Mm. Goddammit. Det var bare fordi, jeg stod med en Molotov, så skulle jeg skifte. Men tænkte, så taber han den jo bare. Nå. Ej, jeg har sgu de der flares der. Fuck, hvor sejt. Ja, de er helt vildt gode som lommelygt. I stedet for den lorte lighter. Hvad fanden? Man kan også finde lommelygt. Hvor Men fanden har jeg... batterierne til den dur bare ikke endnu. Jeg har da brugt den. Nå, nej, batterierne. Nå, man kan ikke bruge ekstra batterierne eller noget. Nej. Det er rigtig irriterende. Seriøst. Seriøst. Mangler en sten. I got this down. I got this down. Hvad fanden? Samlede jeg den ikke op? Goddammit. I need stones. Rolling stones nu. Wow. Nå, en edderkop under den sten der. Jeg synes, jeg hørte et eller andet. Den er lige bag dig. Hvad for fuck er der kommer sådan nogle lyde med sådan noget træ, der vælter ned bag ved mig? Det er Bigfoot. What the fuck? Okay. Bigfoot, han bliver ved med at kaste træ efter mig. Yes. Det er mega Så underligt, det dræber der. du overhovedet de der lizards for armor med. Ja. Okay. Det kan nemlig godt betale sig nu, når man kan gemme. Ja. Ja, hvad skal jeg... Nå, jeg burde nok... Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave af ting. Jeg tror, jeg vil prøve at... Install the rabbit in a cage. What's... Ej! Nå. Jeg tror den var ved rådne. Fuck, kan jeg få bladet af? Du skal bare sådan gå rundt og hugge til noget græs. Ja, det fandt jeg lige ud af. Fedt. Irriterende, det er ved at blive toget. Der ligger døde øjler over det hele. Det ligger bare... Ja. Jo. Og det virker ikke til ekstra armor, så det tager mere. Eller giver mere. Desværre. Gør det ikke? Nej, jeg prøvede lige. OK. Okay. Jeg er begyndt på sådan en logcampen. I'm chopping down everything I'm chopping. Jeg vil faktisk lige over og kigge på den her lejr der. Giftige bær. Fuck, det kunne være sjovt, hvis du gik hen til den der lejr der, så du bare stod sådan helt hårdt. Det gør der sikkert. Jeg burde gemme før jeg går derhen, men så bliver det nat. Sover man, så gemmer man, eller hvad? Ja. Smart. Men også irriterende. Der er så mange giftige bær. Det er helt vildt. Jeg plejer bare at spise de giftige bær nu. Gør du? Det er derfor, jeg er så underlig. Nå, nej.
Ja, det gør jeg ikke. Det, der irriterede mig helt vildt, det var... På et tidspunkt, det går, mens jeg ikke filmede, så sad jeg og spillede det her. Så jeg bare bygget sådan en helt stor borg, og så buggede de der kannibaler bare igennem muren. Mm. Det er irriterende. Så jeg døde, og jeg bare bygget sådan en mur hele vejen rundt om. Det irriterede mig faktisk lidt. Jakob, din abe. Hvad? Hvorfor skulle du sige, der var kannibaler derhenne? Er der? Der var lige en, der så mig. Det skulle da være dejligt. Nej. Timber. Den følte heldigvis ikke efter mig. Jeg ved ikke hvorfor. Jamen, så er det nok, fordi den løber tilbage og henter alle de andre. Nej, fordi de så lige ved siden af den. Nå. I do not like this. Hvorfor? Jeg kan i hvert fald ikke lide at sove i det spil her, fordi så hver gang jeg vågner op, så tror jeg bare hele tiden, der kommer nogle nye. Sådan. Og det irriterer mig grænseløst. Grænseløst. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige. Man kan bare løbe igennem den bagerste del af flyet, den kan man bare løbe igennem. Du ved jo godt, du godt kan klatre i træer. Kan man? Ja, jeg prøver at løbe ind mod et træ, så bliver jeg ved med at trykke space. Så hopper han op i træet. Det er nogle træer, der kan du hoppe op i dem. Fuck, hvor sejt. Dun, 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 dun. Ligesom en abe. Ah, jeg har hoppet igennem det. What? Jeg tror ikke, vi skader at falde ned. Nej! Jeg døde af at ryge ned. Af træet. Ja. Det er lige pludselig, så kan man ikke kravle højere. Goddammit! Du skulle have gemt. Nu er jeg nede i den der klamme hule. Ja, den er svær at finde ud af. Det er den sgu da ikke. Det synes jeg. Fordi de nogle gange er anderledes. Og jeg kan aldrig finde ud. Dun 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 dun. Du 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 du. Er det fuglebæ? Nej, det er bare mig, der er skidt. Undskyld. Der var sådan en sort klat, som jeg kunne trykke E på. Det er det, de der fucking fugle gør. Nej, det er mudder jo. Mudder. Ja, prøv at kigge ned på din arm. Du er helt mudret til. Nej, fordi jeg gik bare oven på det. Og så forsvandt det, så fik jeg ikke mudder arm. Det er ellers godt at have mudret arm. Men det er jeg jo ikke. Jo, det er. Så bliver Nå, skal du... de ikke lugte en? Ja. Fuck. Lord. Nej, det er mudder. Nå. Fuck, det var noget, jeg lige skulle dø der. Har du ikke gemt? Nej. Hvorfor? Hvor fanden skulle jeg gemme sig alligevel bare... Hvis du var gemt, og så du var død, så kunne du vel load tilbage dertil. Oh shit. De har sgu ind i grotten. Ja. Det er sgu da ikke... Fucking fair. Gå væk. Nej, det kan Gå væk. Gå væk. Gå væk. Okay. Det er den forkerte vej. Lortetræ. Ej. Det her træ droppede før med dem der. Fedt.
Hey, de har også fikset det der, hvor at, det der træ, det bliver placeret, når man bygger sit hus. Var det? Ja. Det lader jeg først mærke til nu. I want to break free. Want to break free. I'm out, bitches. Yeah. Hvis de så kommer igen nu, ikke, og så bliver jeg så sur. Så lad være med at finde ned ad træet. Men det er sgu da mega irriterende, at man kan bare kravle op igennem træet, og så... Så var det bare ned. Oh, fuck. Jeg kravlede lige op i træet og kiggede. Så går jeg ned igen, og så ser jeg bare sådan en kannibal komme løbende. Det løb godt nok ikke hen mod mig, men... Er det om 11 eller 10 dage, så kommer der multiplayer? 9. Nå, 9. Jeg glæder mig til det. Det gør jeg fandme også. Så skal vi spille det. Nej, så skal vi slette det. Nej. Den giver det bare væk. That is my base down there. Den forkerte vej. Så bare, jeg lader være med at kravle op i nogle træer med. Aldrig nogensinde kravle i træer. Aldrig igen. Aldrig. Det er fandme farligt. Det er alt for farligt. Alt for farligt. Ej, kan man nu ikke duplicate den der flagger med? Ups. Sådan op. Det så jeg engang. Den økse der man finder nede i den grotte, der er den ikke bedre end den anden. Jo. Jo, det er. Shit, de kalder på de andre. Det de gør, når de råber. Fuck. Ned på stranden. Bær. Hvorfor fortalte du mig ikke det der med det lorte mudder? Det sagde du, ikke? Efter det regn, så ligger der sådan nogle klatter. Det ved jeg godt. Jeg har bare kun kunne finde én klat. Men så når det så begynder at regne igen, så rører det af dig. Det er lige meget det, jeg kommer først, når det stoppede med at regne. LOL, jeg kan hoppe over murene. Dem jeg selv laver, de der væg der. Hvor fedt. Det er sgu da ikke fedt. Det er det sgu da. Så kan de der andre garanteret sgu da også. I løber bare igennem. Nej. Jeg kan bare sådan hoppe over dem. Det er nemt. Chop. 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 Plop. Plop. Nej, der begynder det at blive toget. Goddammit. Og så begynder det snart at regne. Nej, det har aldrig regnet. Nå. Ja, det er begyndt at regne på mig efter det toget. Det er egentlig nogle pæne store træer, der er med det skal have. Ja, for sat. Det der, det der temporary shelter, man bygger med blade. Ja, det er sådan rimelig bugt. Ja, det spasser sådan lidt ud. Ja, det gør det. Jeg tror lige, jeg sover. Ej, det gør jeg også lige. Goddammit, så er det nat. Sover lige igen.
sover lige igen. Man kan bare blive ved med at sove. Faktisk. Hvis det godt, hvis du kravler ind i det der hunting shelter, sådan helt ind i det, så kan de der kannibaler ikke nakke dig. Wow. Grimt. Om top. Jeg skal lige på toilet. Jeg gider ikke skide i bukserne. Så der kommer en kannibal. Der kommer sådan en kannibal løbende. Og Jakob. Mm. Har du godt set det der spil, man har i sådan 8 dage i nu, eller sådan et eller andet? Ja, det der Dino eller andet. Men det koster $1. Det er faktisk pænt sjovt. Er det ikke det der, hvor du løber rundt med de der maskingevær der? Jo, og så kommer dinosaurer og alt muligt. Det er mega nice, det her. Det er mega underligt. Jeg har købt det. Det koster $1 i forhold til i normalt 15. $1 mener du ikke €1? Jo. Det synes jeg. $1 det er 5 kroner, sådan cirka. Ja. Så det koster Og 7 €1, det er 7,5. Det er faktisk mega sjovt i forhold til prisen, det har lige nu. Mhm. Du ikke. Ja. Ja. Det var den her. Ses næste gang.